Oi, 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 oi. Kan vi få den lige, kan vi få den tilbage, da vi kan se den? Vi begynder at tænke, der er forsigtigt så på. Ja. Og så skal vi sgu til straffe. Og det er Lina, det er Lis, der skal sætte den. Ej, hvor ærgerligt. Og kom så igen. Ja! Så for meget fjernsyn. Så prøver vi lige en gang til, det andet bliver underkendt. Ja! Sådan, Lis! Og så er der scoret, og der er gået lige så omkring 31 minutter, og det blev sat ind af Martin Lisborg. Så 1-0 til os.